Jeg går op, det ikke hver dag, men det er lige der, så går jeg op, jeg bor lige lidt nede i København. Hvis jeg gerne vil møde hunden, så skal jeg bare gå herover. Ja. Og det er en god idé, at de møder hundene et par gange om ugen, ikke? Men hvis det var sådan der hver dag, så ville det jo være... Indtil for en måned eller 2 siden, der var jeg her faktisk hver dag. Ja. For at vende ham til, at der er andre hunde, ikke? Og så var der en, der sagde til mig, det skal du ikke gøre. Nej. Det er faktisk, hun bliver rigtig sur over, hun ikke kan fange ham. Han er for hurtig. Mm. Ja, det var